kan du, hvad kan man sige, du kan ikke være bøsser, vel? Når du har 3 baller, skal du ikke være bøsser, vel? Nej, det er ikke. Det er Gud heller ikke, det må gerne se. Nej. Okay, fint. Og nu til noget helt andet. En mand med 3 baller. Hey, du skal ikke. Op med den. Nej, det er børneprogram, det her, ikke også? Jo. Det er ikke noget for, undskyld. Ja, se. Nej. Jeg skal se. Nej. Det er bare for at vise det. Kom. Og nu til noget helt andet. En mand med 3 baller. Så, hvordan er det at have 3 baller? Det er okay, men I må gerne. Sådan der. Nå. Er det sjovt at have 3 baller? Det er jo lige så sjovt med det andet. Ja, når man græder og røver, så kan jeg godt lide det. Det er jo næsten. Okay, vi står her på Hunke skole. Man kan se børn og lege. Og der er kommet en kæmpe storm her faktisk. Snestorm. Du kan se. Jeg har lige taget ned her. I var med til næste dag. Okay, det var ikke så værst. Prøv, vi kommer lige herned. Herovre. Her er sikkert værst, okay? Okay, min fod. Ups, den kommer langt ned, hva'? Ups, den kommer langt ned, hva'? Men det er ikke så værst, som man forudsagde. Man forudsagde faktisk, at man ikke kunne komme i skole her. Men der kan man bare se, så mange der leger. Og nu vil jeg spørge en helt tilfældig fra skolen. Christian, ja, jeg har svært ved at komme herover, fordi jeg er på skole inde. Men hvordan er det så herovre? Det er fordi, det var i går. Så du var derhenne hele dagen? Ja, hele døgnet. Ja, jeg pirkede ikke. Nej, jeg pirkede ikke. Se, der har man en god skoleelev. Ja. Så. Nå. Men det står ikke for andet. Det var så alt for vejret. Hallo. Vi sender herfra, hvor 5. B er i gang med at lave en iglo eller en mur. Det skal vi faktisk lige finde ud af. Men vi er herude, og vi kan se, at de første er begyndt at gøre det. De er begyndt at tage noget sne i nogle kasser, så de kan transportere sneen meget hurtigt. Det er faktisk en meget effektiv taktik, de bruger der. Ja, vi interviewer nogen. Hej. Hey. Du er Christian Ulrik Dumberg. Ja. Hvorfor har I besluttet at lave en iglo, eller hvad det nu er? Vi har besluttet at lave en mur eller en iglo på grund af, at det kunne være meget. Spank! Ja, what the fuck is doing it? Ja, det var så meget inspirerende ord fra Christian Ulrik Dumberg. Og vi skal også se på en anden tilfældig. Ja, Valdemar. Kom. Vil du være med til at bygge denne mur? Den store mur? Eller protesterer du? Hvorfor vil du det? Hvorfor? Er det godt, at I snikker på skolen for at lave det her? Det er okay. Ja. Det var så meget inspirerende ord også fra Valdemar. Ja. Det var så alt for denne nyhedsrapportering. Og husk, exit altid først med nyhederne. Ja, nu er vi så stadig i gang med at lave iglo, men de kommer meget længere. Du kan se her, de er faktisk kommet meget langt. Jeg stod i den her, så kører vi ben herovre.
Okay, ja, det var det. Ja, det var det. Fra tæk. Øj! Vi elsker tæk! Vi har ikke! Ja, vi elsker tæk! En kæmpe tæk-fan. Og det er tæk! Tæk! Karakter siger vi! Ja, i dag skal vi så høre ål. Og med det har vi fået eksperten i ål. Åle. Nå, hvad? Er der sket noget med sådan resonans? Jeg ved godt, hvad du spørger. Jeg har en inddraget mindsens, ikke? Ja. Han vil spørge om der er sket noget revolutionerende ved ål. Ja, det er der. Det kan jeg så sagtens sige. Især når man skulle syg, så blev der opfundet en fantastisk ting, der hed en sygeål. Ja. Og der var også ål. Lad mig se, om jeg kommer i tank om flere i løbet af dette interview. Så siger jeg, ja, har du spørgsmål til mig? Ja, men hvad er der nogle plager? Ja, er der nogle plager? Ja, det er der tørve. Det må jeg sige, der er en stor plage. Hvad er det? Det er, mange sportsklubber bliver jagtet af det skadedyr, selvål. Okay. Ja. Du er sikker på, at det er nogle ålarter, det du taler om? Ja. Ej, der er nogen... Hvad så med... Kulål? Der er ikke noget kulål. Der er ikke nogen, der hedder kulål. Vel, kul, det er jo sådan noget sort noget. Men, hvad vil du spørge? Er der nogen grund? Jeg ved det godt. Hvad er den sundeste ål og fisse? Det må jeg sige. Fremragende spørgsmål. Det må være grønkål. Ja. Har du sådan nogle fysiske evner til at kunne se, hvad det er? Ja. Jeg har den fysiske evner. Ja. Hvad så med... Mindsense. Hvad så hvis vi er... Ja, mælk. Ja, det ved jeg godt. Ja. Hvad for tal tænker du? Hvad? Hvad for tal tænker jeg på nu? Du tænker på ged. Ja, ged. Nå. Et fremragende tal. Lad os komme tilbage til ål. Fremragende ål. Ja, grøn ål. Ja. Hvordan lever ålene i deres betyg? De lever. Nogle af dem spiller fodbold. Ja, og nogle af dem dyrker oliven, faktisk. Okay. Hvad så når de er i skole? Ålene.